Der var engang en general, der hed Napoleon. Han var blevet sendt til en ø kaldet Elba, fordi ingen kunne lide ham. En dag mødte han en dreng, der hed Claus. Claus syntes, at Napoleon ikke fortjente sin skæbne, og ville hjælpe ham med at blive kejser over Elba. De så et skur og valgte at gå hen til det. De så et sværd ligge på et bord. Napoleon tog sværdet og erklærede krig mod kongerne, som sendte ham til Elba for at blive kejser over Elba. Alle kongerne sendte 10.000 mænd hver for at besejre Napoleon, men en efter en blev alle de mænd besejret med hans sværd. Først Preussen, Sverige, Rusland, Østrig og til sidst Storbritannien. Alle kongerne genkendte ham som kejser Napoleon af Elba. Men Napoleon ville have mere. Claus valgte at hjælpe ham i at tage over hele Eurasien. Napoleon startede med Frankrig, som han besejrede på kun 1 uge. De næste var Spanien og Portugal, som tog 1 måned. Nu valgte han at tage over hele Europa, som kun tog 2 år. Efter 5 års krig havde han erobret hele Eurasien. Han var endelig blevet kejser over hele Eurasien, men han blev forrådt af personen, han troede var sin ven, Claus. Claus havde dræbt Napoleon, fordi at han ville have titlen Claus den første af Eurasien, og han levede resten af sit liv som kejser af Eurasien.